Trends og tendenser lige nu inden for kultur og oplevelser? Ja, man kan sige noget helt centralt. Det handler om autenticitet. Vi er trætte af kopier, og at, at vi kan se det samme alle steder. Vi vil have noget, der har særlighed, der har en helt særlig historie, der foregår et helt særligt sted. Det stedspecifikke er meget centralt for kulturbegivenheder. Det er ikke det samme at se en koncert et hvilket et, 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 et som helst sted, som at se uh, en rigtig fed ting på Kronborg Slot, eller i uh, kælderen i fængslet i, uh, i Horsens, eller hvor det er. Så, så det særlige, det autentiske, det specielle, det er meget afgørende for at lave gode produkter i dag. Dernæst så, uh, vil vi gerne være en del af noget selv. Vi vil gerne føle, at vi deltager, at uh, vi er med på en eller anden måde. Så deltagerbegrebet er meget centralt. Det er gået fra, at alt er passiv underholdning, til, at vi rigtig gerne vil betale mere for at være mere en del af ting. Altså der, hvor vi går derfra og selv øh, føler, at øh, her kan vi gøre noget, her har vi gjort noget, her har vi på en eller anden måde været medskabere af det, der foregår. Det er utrolig komplekst, men, øh, men øh, et lille eksempel er, at det er i dag. En bedre og særligere oplevelse at have været med til at lave mad sammen i Majers køkken, øh, sammen med nogle få udvalgte og øh, Majer selv, end, øh, end det er at komme ind og spise på en Noma. Arh, de måler sig nok med hinanden, men, men ved, det har samme tyngde øh, og særlighed. Øhm, og det er ikke fordi, det behøver at være kendt så Det kan også bare være kan man sige, tæt på det, der, hvor man er, at man oplever, at det betyder noget. Så autenticitet og særlighed er to af de trends, der virkelig er. Og så må man sige, at hovedparten af forbrugerne har internationalt udblik. Det vil sige, at at de ved, hvad der foregår overalt, og måler tingene op mod, hvad der foregår i andre lande og andre steder. Så derfor skal man være super god til at vide, hvad der ellers sker, og være åben og kommunikerende og transparent. Tidligere, der ville man for eksempel på Roskilde Festival i gamle dage kunne præsentere nogle artister som det First Time in Scandinavia, bla bla bla. Det, det er ikke interessant mere, fordi folk har set det alle mulige andre steder. De har lige været en tur i Hamburg, eller i Barcelona, eller i Rio, eller kender nogen, der har... Så, så der, der er det meget vigtigt, at man er, er tydelig med, øh, at man godt ved, hvad der foregår andre steder, og hvad der så gør, kan man sige, den her oplevelse af det her produkt øh, til noget, som øh, gør en forskel lige for dem. Så øh, er der en anden tendens, som man kunne kalde øh, global goes local. Øh, vi vil gerne løsninger, som, som er med til at redde verden i et eller andet format, men vi vil samtidig have det tæt på. Man kan sige, at det er det internationale og deltagelsen, der smelter sammen. Det er, det er rigtig interessant for os at være en del af noget, hvor vi selv føler, at vi kan være med til at påvirke det store globale, som vi synes er uoverskueligt og, og svært at have med at gøre. Og så skal det endelig være designet og simpelt at bruge. Vi gider ikke alle mulige instruktioner og at det skal være svært at komme til. Man skal kunne kaste sig ud lige med det samme og gerne lege og lige til. I kan se det lige nu i sportens verden, hvor alle de sportsgrene, der kræver instruktion, håndbold, badminton og sådan noget, der falder folk fra. Men pandafodbold, hvor man bare lige kan hoppe på banen og spille to mod to og skyde tunnel imellem benene på hinanden, det boomer helt vildt. Så, så noget, hvor, hvor man kan sige, at at det er, der er low thresholds, begreb for internetverdenen, hvor det er nemt at komme til og, og nemt at være en del af. Og så vil vi gerne kunne lave en fortælling. Vi vil gerne kunne formidle og fortælle det, vi er en del af. Så kan man tage billeder, kan man lave video, kan man skabe gode historier, som man er en del af, så boomer det voldsomt. Tag campingoplevelsen på Roskilde Festival. Man laver sin egen lejr med en egen historiefortælling, egen udklædning. Alle er i dag deres egne rapporter, og de oplever produkter, der virkelig gør en forskel. De spiller ind i det. Ja, det var nogle pointer lige fra nu, som måske kan være med til at gøre det hot i stedet for not lige i øjeblikket.